og velkommen til Mi Vintage Toys. Jeg hedder Maria, og bag denne her kanal er der en rigtig slimtosse, en rigtig DIY-tosse og en, der elsker legetøj. Så det er det, I vil se rigtig meget af her på kanalen. Utrolig mange slimopskrifter, I vil se rigtig mange unboxing af alt muligt nyt spændende legetøj og ikke mindst en masse gammelt legetøj, som jeg vil prøve at vise frem. Jeg håber, I kan lide, hvad jeg laver, I kan lide videoerne, og hvis I kan, så glem endelig ikke at give det et lille like, og husk endelig at abonnere på kanalen. Men tusind tak, fordi du kiggede forbi. Det er bare rigtig, rigtig fedt. Jeg håber, at vi ses til en masse nye videoer.